Så skal vi høre lidt om ret og råd om testamenter. Man hører hele tiden om, hvor vigtigt det er, at man laver et testamente. Men hvorfor er det så vigtigt? Hvad skal man tage højde for? Og hvor meget koster det? Der er mange spørgsmål, når man taler om testamente. Derfor har vi talt med en fra ret og råd, som fortæller lidt om, hvorfor det er så vigtigt med et testamente. I dag har jeg Bjarne Juul Pedersen fra Ret og Råd i Ishøj til at fortælle noget om arv. Arveloven er en kompliceret sag, men kan du fortælle noget sådan meget kort og nemt at forstå om det? Ja, i hvert fald kan jeg fortælle, at det er en meget gammel lov. Den er omkring 50 år gammel. Og det er nok det, som skaber flest problemer for de fleste mennesker, at loven er så gammel, fordi inden for de sidste 50 år, det ved alle mennesker jo, at der er familiemønstret blevet et helt, helt andet, end det var dengang loven blev til. Og man snakker i øjeblikket om, at nu man ser at få lavet en arvelov, som svarer til den måde, vi lever på i dag. Og der er også tegn i sol og måne på, at vi får en ny arvelov. Men man mener altså, at det vil vare cirka 10 år, før den er klar til brug. Så indtil da skal vi leve med den gamle arvelov. Hvad er det helt præcis, der gør det kompliceret i forhold til den måde, vi lever på i dag? Altså det, der er meget, meget vigtigt at forstå, det er, at arveloven, som den ser ud i dag, er indrettet på, at vi er kernefamilier, at vi har giftet os med hinanden, og at vi kun har børn med ægtefællen. Sådan ser det ikke altid ud. Sådan ser det jo faktisk ikke så tit ud mere, som det har gjort, og det er der problemerne virkelig opstår. Okay. Jamen, så lad os da starte fra en ende af. Nu skal vi så ikke gå alt for meget i detaljer, fordi så er det jo sådan lidt svært at huske alligevel. Men ja. Hvis nu vi forestiller os et ægtepar eller et par samlevende, som gerne vil sikre hinanden og deres børn, hvad enten det så er særbørn eller fællesbørn. Ja, se her har jeg lige tegnet. Her har vi en kvinde, og her har vi en mand. De bor sammen. De er ikke gift. Nej. De har heller ikke nogen børn. Så det er jo en ret ukompliceret sag, skulle man tro. Hvis den ene af disse her går bort, hvad sker der så? Ja, da de ikke er gift med hinanden, så er de ikke omfattet af arvelovens regler. Og det vil sige, de arver ikke hinanden. Lad os sige, at kvinden her går bort. Manden er den efterladte. Mm. Hvis kvinden ejer halvdelen af det hus, de bor i, så falder den halvdel af huset i arv efter hende, men altså ikke til ham. Den går til hendes retmæssige arvinger, og det er, når hun ingen børn har, den modsatte vej op til forældrene, eller op til forældrene, hvis de er døde, ned til søskende. Og det er jo en grim situation, i hvert fald for de fleste, at man ikke har forudset, at man kunne komme i den situation, at den ene faldt bort, og at man faktisk ikke, den anden faktisk ikke arver noget som helst. Og det kan man kun gøre et ved, og det er simpelthen at lave et testamente. Til gengæld kan man ved testamentet sørge for, at den anden part kommer til at arve alt efter en. Da man ikke har nogen tvangsarvinger, så er der ingen arv, der skal et bestemt sted hen. Man kan altså arve det hele efter den første afdøde. Tvangsarvinger, det er børn, ikke? Ja, det er børn eller ægtefælle. Det er tvangsarvinger. Lad os prøve at se, hvis vi har den her situation, hvor man er ugift, og man nu laver et testamente. Jeg skriver lige her, plus testamente. Så skal man være opmærksom på én ting. Og det er boafgift. Ja. Og det er fordi, at hvis man er ægtefælle, så er boafgiften 15%. Hvis man er ugift, hvis man ikke er gift med hinanden, så er boafgiften i nærheden af 33%. Så alene det, at man får papir på hinanden, det betyder, at man sparer en voldsom masse penge i boafgift. Det vil sige, at man får mest muligt af arven. Jeg kan ikke lade være med at tænke på tilbage på min studietid. Første lektion i familieret, familie- og arveret, som de kaldte det, der sagde de, husk nu at sige til jeres kunder ude på kontorerne, de skal gifte sig.
Og det må jeg sige, det er stadigvæk det råd, jeg giver oftest på kontoret. Så længe vi har de regler, vi har med især den arvelov, vi har, så kan det godt betale sig at gifte sig med hinanden, når man bor sammen. Uanset om man har børn sammen eller ej, specielt når man har børn sammen. Og det kan vi så prøve at vende tilbage til den situation. Ja. Lad os prøve at se her igen. Vi har kvinden, og vi har manden. Og nu giver vi dem et par fælles børn. Ja. De er stadigvæk ikke gift. Nej. Hvem arver? Det er spørgsmålet. Ja, lad os nu slå manden ihjel i det her tilfælde. Og så har vi jo så en kvinde tilbage og to fælles børn. Da de ikke er gift, så er der kun en mulighed for arv, og det er børnene. Så børnene arver simpelthen den afdøde ægtefælle. Det betyder, at mor kan risikere at stå med to børn, mindreårige børn, leve i et hus, som hun ikke har råd til at bo i, fordi børnene ejer halvdelen af det. Og deres halvdel bliver administreret i overformynderiet. Meget, meget kedelig situation. Hvis vi giftede sige, de her... igen i en situation, hvor det ville være smart at have et testamente. Der skal man have et testamente, ellers så går det galt. Ja. Helt klart. Men man kunne også sige til de her mennesker, se så op og taget jer sammen. Jeg tegner det her ægteskab med den her lille krølle eller krusedulle. Se nu at blive gift med hinanden. Hvad sker der i den her situation, hvor de er gift med hinanden? Der sker ingenting overhovedet. Ja, selvfølgelig er det da forfærdeligt, at den ene ægtefælle går bort. Men hvis vi lige ser bort fra det, så kommer vi så i en situation, hvor den anden ægtefælle kan sidde i uskiftet bo. Det vil sige, at man skal overhovedet ikke udrede en eneste øre til sine tvangsarvinger, nemlig børnene eller hustruen. Der falder ikke arv efter denne her ægtefælle, før denne ægtefælle også er gået bort. Så børnene skal vente med deres arv, til den anden ægtefælle også er gået bort. Så du kan sagtens se, at ægteskabet her betyder rigtig, rigtig meget. Hvis vi så tager en ny situation, som også er meget vigtig at have tjek på, så er det situationen, hvor vi komplicerer det hele lidt. Og det er vi jo gode til, mange af os. Nu gifter vi de her to. Det kan da være meget godt. Og jeg tror også lige, vi giver dem et par fællesbørn, ligesom før. Men så gør vi det, som så mange andre i det virkelige liv gør. Vi giver for eksempel faren. Det var en dårlig tusind, der. Det kniver lidt med den. Men vi giver faren et særbarn. Se, så har vi jo lige pludselig et problem. Hvis far dør her. Hvis ikke der er lavet noget testamente. Ja, fordi så er barnet jo tvangsarving. Så har vi netop en tvangsarving her. Og vi kan prøve at illustrere det her med en lagkage. Jeg skubber lige lidt til den. Den her lagkage, det er fællesboet, fordi de er gift. Halvdelen af fællesboet, det er jo mandens. Ja. Og halvdelen er kvindens. Den halvdel, der er kvindens, den bliver der selvfølgelig ikke rørt ved, fordi manden går hen og dør. Men tilbage er altså mandens halvdel. Da han er gift, så har han både tvangsarvinger i form af børn og i form af ægtefælle. Ægtefællen arver en tredjedel. Mens børnene arver to tredjedele. Det vil sige, de tre børn her arver de to tredjedele her. Det vil sige, særbarnet, som jo skal have sin, som jo skal have sin arv, får altså denne her del, svarende til en tolvtedel af hele boet. Den situation foregriber vi meget, meget ofte,
i det, når folk kommer og fortæller os om, at de lever i den her situation, og de har spekuleret på, om de skulle have et testamente, så siger vi til dem, at det er en meget, meget god idé at lave et testamente. For det første, så kan I ved testamentet sikre hustruen yderligere. Fordi nu har vi den samme situation som før. Det her det er mandens halvdel. Laver vi et testamente, hvor meget kan manden testere over? Det samme som alle andre kan testere over, halvdelen af deres bo. Det vil sige, at vi tager halvdelen her, og der siger han, jeg vil sikre dig, min kære, altså over til hustruen. Hvad bliver der så tilbage? Ja, så er der jo en tredjedel af det her. Det er jo tvangsarven til ægtefællen. Den ryger samme vej. Og så er der kun den del i modsætning til, hvis vi lige kan få begge på her. Se her, hvor der alt det her, der går til børnene. Måske skulle jeg lige illustrere det med den røde her, der ikke virker så godt. Alt det her går til børnene i denne situation uden testamentet, mens det kun er det her, der går til børnene i situationen med testamentet. Og heraf er de to børn jo fælles børn, så de skal ikke have deres arv, så bliver det kun en tredjedel af dette her, der skal udredes til særbarnet. Ja, det er jo det, der udgør problemet i virkeligheden i forbindelse med særbøn. Det er, at arven skal udredes ja. I det øjeblik, ja. Vedkommendes ja. Forældre dør. Hvis børnene er oppe i årene, og det vil sige, hvis de er over 18 år, så gør vi meget ofte det, at vi anbefaler forældrene i denne her situation, altså hvor der både er fællesbørn og særbørn, at de sørger for i testamentet at få en tilladelse af særbarnet eller særbørnene til, at den længst levende kan hensæde i uskiftet bo. Og det vil sige, at vi tilføjer i testamentet en passus om, at undertegnet særbarn af den og den forældre giver hermed den anden part, altså min fars hustru eller min mors ægtemand, tilladelse til at hensæde i uskiftet bo, ja. Hvis jeg dør før min partner. Sådan noget i den stil, en sådan passus ind i testamentet, og så får man særbarnets underskrift på, at det godt må være sådan. Hvis man gør det, altså, så skal der selvfølgelig være en gulerod. Altså, hvorfor skulle barnet skrive under på det, hvis barnet kan få sin arv med det samme, nemlig den der lille klatskin der? Jo, men i tilfældet her med de tre børn, der kan du godt se, at hvis vi så siger, jamen, hvis du venter med at få udbetalt din arv samtidig med fællesbørnene får udbetalt, nemlig når begge ægtefæller er døde, se, så arver I en tredjedel hver af hele boet. I får en tredjedel hver, det vil sige, du, selvom du ikke er vores fællesbarn, selvom du kun er mit barn og ikke min hustrus barn, så får du en tredjedel af hele vores fællesbo, i stedet for den der lille del, du kunne få, hvis du gik ind og sagde, jamen jeg vil have det nu. Og det er langt de fleste børn, som selvfølgelig gerne vil tillade deres forældre, at de sidder bedst muligt i det på deres ældre dage. Men som selvfølgelig også kan se, hvis der ellers er penge i boet, at så er det en kæmpemæssig fordel at lade den længstlevende hensidde i uskiftet bo, for så kan man da sandelig få noget ud af den her arv frem for en lille klatskin. Det er jo helt indlysende, men det kan jo så også godt være, at der er nogle særbørn, som man ikke har haft kontakt med i mange år, og måske sådan mere eller mindre har glemt, de eksisterer. Ja. De vil jo så blive aktuelle i den situation ja, der. Og de vil selvfølgelig dukke op, og dem vil man altid kunne spørge, om de vil tillade den anden, altså ægtefællen, at hensidde uskiftet bo. Det vil man altid kunne spørge, også i selve situationen, når det er sket, at deres far eller deres mor er gået bort. Og nogen vil sandsynligvis give den tilladelse, men de fleste vil nok ikke, for de har jo nok ikke noget som helst forhold til den ægtefælle. Og så er der ikke noget at gøre, så må man altså udrede det til vedkommende. Hvis man nu har et eller flere børn, man vil prioritere frem for andre i forbindelse med arv, ja. Ja. Er det noget, man kan gøre? Ja, det kan man godt, fordi... Nu prøver vi lige at gå tilbage til en,
en situation som før, altså hvor vi har hele boet her, og vi kan for eksempel sige, at, at der er tale, nej, skal det være fællesbarnssituationen, det skal det nok. Det er sådan set mere sådan lidt overordnet. Ja, jo, men det kan man selvfølgelig altid, fordi, nu kan du se her, man kan jo altid lave et testamente. Og testamentet, der kan du råde over halvdelen af hvad du har. Og lad os sige, at du har 3-4 børn. Lad os bare sige, at der er 4 børn. Så kan du jo råde over den ene halvdel. Det vil sige, at i realiteten kunne du sige, ja, men det ene barn skal have alt det her. Mens børnene i øvrigt skal dele resten. Ja. Og det vil sige, at det ene barn får faktisk både halvdelen der og en fjerdedel af den anden halvdel. Altså på den måde kan man godt sikre et eller to af børnene i forhold til de andre børn. For man kan altid råde over halvdelen af sit bo ved testamente. Men det kræver altså, at du sørger for at få lavet testamentet. Det er jo klart. Ja. Og der er det så, at hvis man ønsker at sikre sine børn og efterlevende i det hele taget, så kan man henvende sig til for eksempel jer, Ret og Råd, og få at vide, hvordan man gør det. Og I vil så indledningsvis, uden beregning, kunne fortælle, om det er smart eller om det ikke er smart, og på hvad måde. Det man gør, det er, at man henvender sig til os, og så fortæller man lige om sin familiære situation, og hvad det egentlig er, man ønsker, efter man er død. Og så fortæller vi folk, om de har behov for et testamente eller ej. Og hvis de har behov for et testamente, fortæller vi dem også, at de altså skal regne med en udgift på en 3.000-5.000 kroner for et testamente. Og vi fortæller dem så om fremgangsmåden med, at man kan lave et vidnetestamente, hvilket ikke så forfærdeligt mange mennesker gør mere, eller man laver et notartestamente, og så skal det altså ind og noteres inde på dommerkontoret. Det betaler man 300-400 kroner for, og så skriver man det under i overværelse af notaren. Til gengæld har man sikkerhed for, at testamentet altid kan findes efterfølgende, for der er et eksemplar, der bliver gemt hos myndighederne. Og det er en vældig god idé. Men jeg synes også, jeg godt vil nævne, at hvis man nu er i den der situation, at man ikke har børn, men at man altså alligevel gerne vil undgå, at ens arv går i statskassen. Vi andre er selvfølgelig taknemmelige for alle de penge, der går i statskassen, for de gavner jo også skatteborgere. Men vi vil meget gerne fortælle disse mennesker også, at man kan jo da undgå den situation, hvis man synes, det er en god idé. Og vi har tit folk oppe, som har mistet deres ægtefælle på grund af for eksempel kræft eller en anden væmmelig sygdom. Og de får jo straks, eller de får ofte den idé, at så vil de gerne gavne Kræftens Bekæmpelse for eksempel. Og det skal man altså være klar over, at der findes en masse institutioner, man kan sørge for at få ens arv, frem for at pengene for eksempel glider i statskassen. Og man skal være opmærksom på, at i den situation, så er der ikke engang tale om boafgift. Så pengene kan ubeskåret gå til den forening, man nu synes, eller de foreninger, man nu synes. Man kan sagtens få lavet et testamente, hvor man deler sit bo op til mange forskellige institutioner, hvis man er interesseret i det. Noget helt andet er, en ting, som vi lige har sprunget lidt og elegant henover, det er sådan noget som ægtepagt. Ja. Hvis man forestiller sig, at det er så med eller uden særbørn, det er ikke så vigtigt lige her nu, men hvis to mennesker møder hinanden, den ene har en kæmpe stor gæld, og det har den anden ikke, og man gerne vil sikre sig, at man kan leve et nogenlunde rimeligt liv sammen, uden at blive rodet alt for meget sammen med gælden der. Ja. Jo, men det er rigtigt, at man kan ofte have behov for, at der bliver oprettet en ægtepagt. Og det er selvfølgelig så for, at man skal have den situation, der hedder, at man har særeje. Yeah. Og der kan være tale om fuldstændig særeje, der kan være tale om et skilsmissesæreje, og så kan der være tale om forskellige kombinationsmuligheder. Og skilsmissesæreje, bare have det sådan nogenlunde overordnet. Skilsmissesæreje, det siger jo næsten sig selv. Det er det særeje, man går ind og laver for at sikre sig, at der kan være visse dele, man ikke vil have af den anden partner skal have del i tilfælde af en skilsmisse. Det er typisk for eksempel sådan noget med, at den ene part ejer et firma. Hvis de så gifter sig med hinanden, jamen så har de jo fælleseje, hvis ikke de laver om på det.
Og det vil så sige, hvis de går fra hinanden, der er gået en 4-5 år, de går fra hinanden, og firmaet er blomstret voldsomt, og er måske mange millioner værd, ja, så er hustruen jo sådan set ret til at løbe med halvdelen af de værdier, der er i det firma, foruden hvad der i øvrigt skal deles i boet. Og der er det typisk i sådan en situation, at man starter ægteskabet med at sige, jeg er altså nødt til at holde mit firma uden for vores fælleseje, for hvad skal jeg stille op med mig selv og det firma, hvis du lige pludselig skal, i tilfælde af en separation, skal have halvdelen af det. Og der er det altså en meget, meget god idé, at man får lavet sådan en ægte pagt. I den anden situation, som jeg omtalte før med, hvis to mennesker mødes, og den ene har en masse gæld, kan de for eksempel gå hen og købe et hus sammen? Ja, det kan de godt. Men det igen er situationen den, at det kan være en fordel, at man siger, at det er den, som ikke har gæld, der køber huset, også fordi det er den, der har nemmest ved at låne penge til det. Så kan den anden jo sådan set bare stå som kautionist, hvis vedkommende i øvrigt bliver antaget som kautionist. Det gør de vel næppe. Og det sker faktisk også, at der er folk, der henvender sig til os ret jævnligt og har den der situation, hvor de gerne vil have, at det kun er den ene, der køber ejendommen. Og de vil så gerne have deres særeje på den her ejendom. Nogle gør det sådan, at de siger, at det er konen, der skal eje ejendommen. Fordi det er ikke så godt, at jeg skal helst ikke eje noget, siger manden så. Men man skal jo lige være opmærksom på, at når man laver den konstruktion, at det er kvinden, der kommer til at eje ejendommen, og det bliver hendes særeje, og hun så lige møder en smartere, yngre, herligere fyr, ja, så har hun jo altså muligheden for at udtage den der ejendom, uden at han ser så meget som en mursten af den. Så på en eller anden måde kan man sige, at en ægte pagt, det kan godt være noget, der skaber et tryggere forhold mellem parterne i et ægteskab, men det kan faktisk også være noget, der skaber en frygtelig usikkerhed i et ægteskab, så man skal tænke sig meget grundigt om, før man laver en ægte pagt. Og det bruger vi ret meget tid til at forklare folk, som kommer op til os, og beder om at få lavet en ægte pagt. Så går vi ikke bare i gang med at lave ægte pakten. Vi fortæller også folk, at har I nu gennemtænkt situationen alvorligt, fordi det kan jo være. Også i forhold til børn og arv og alle de der ting. Mm. Der må det jo også gøre en forskel, ikke? Jamen det gør det da naturligvis også, især selvfølgelig, hvis der er særbørn i forholdet. Der kan det også være en fordel, at man ud over testamentet også får lavet sig en ægte pagt. I det store hele, så lyder det som om, at det i forhold til arv i hvert fald er absolut det nemmeste og det billigste at være gift. Altså det første og fremmest vil jeg sige, det er absolut en meget, meget god forudsætning for at leve sammen og have børn sammen, at man er gift, indtil vi ser en ny arvelov. Men indtil da, der er det smart at sikre sig med diverse papirer, ja, som I kan være behjælpelige. Det er helt klart en meget, meget god idé. Det er sådan, at en professor ved Københavns Universitet, som jo tidligere har undervist mig om de her ting, han har sagt, at omkring 1,5 million danskere, der ikke har testamente i øjeblikket, burde have et testamente.